Okay, adventure det handler om samarbejde og overskride sine grænser og sådan. Ja, adventure, det handler jo om, at man skal ud, og så skal man prøve sine egne grænser af og skubbe dem. Og så handler det også om at få nogle rigtig gode og nære venner. Jamen, jeg synes simpelthen, den var god, fordi man følte sig fri, når man bare svævede derude af, som en fugl. Jeg vil bare løfte benene, så er banen der på vejen. Okay. Vi har lige været oppe i stolpehoppet, som er en 10-15 meter høj stolpe, man skal kravle op af og så stille sig på, og så hoppe ud. På en trapez. Det var super grænseoverskridende, og du ved, når man står der helt deroppe og kigger ned, så tænker man lidt, at man gerne vil være nede på jorden igen. Det er hurtigt over, og så er man bare nede igen. Det er ligesom der, adrenalin den kigger ind, og man tror, at man ikke kommer til at leve igen, men så bliver man reddet af snor. Vi er på vej op til 3. station. Ja, hvad er det for noget terræn, vi går i? Altså, vi har lige været ude i sådan noget sumpet terræn, og lige nu er vi på vej op ad sådan en halvklippe. I er lige stået op nu her, og det er 7:30 om morgenen. Kan du fortælle lidt om din oplevelse i nat? Koldt. Det var meget koldt faktisk. Jeg gik i teltene. Hvad gør I så for at holde varmen inde i teltene? Putter sammen, alle sammen. Kropsvarme fra hinanden. I'm cold. Look. Why? 1, 2, 3, 4, 5. And 3 pairs of pants. Ouch. 1, I don't know. Yeah, that's okay, that's okay. And 3. Did it help? Little bit. Good for you. Enjoy the morning. Bye. What fucking cold. They're not gonna keep you floating unless you swim. Der er med makrel og spejepølse på. Og leverpostej. Æble. Sejpølse. Nå, det har jeg sagt. Ej, det ser vi. Hvorfor har du taget den der sten? Fordi jeg vil lægge den ned i min sovepose, fordi den har ligget her og blevet varm ved bålet. Og så varmer den mig i nat.